Hallo Merqa. Hallo. Tässä ullumi tissimparipingajuat. Juurfaa permiunaasiit ullum takussavagun. Forholmi uialu holm naaralaartitivim naalaga. Meeqqatinaasi immaqnaviissavaat. Taa oqaaqqissaarluil mianersoqqullu. ja navernaajorpa. Navernaajorpa. Oqaaqqissaartarpaa ila annilaanganeqiam nammin umiatsiaqqam ikaassaguni. Nakkarsinnaagami. Ulorianersinnaami. Ja kisia takusarpaa tamatsiu annanniutin atisaqartartu. Aaqangitsun tamakkuni. Iya. Quanissus imalluanakkassangull. Nakkaaluarun tas kivinaviangil. Am ullum takussaar kaptajn Kuusi. Naversisa. Ta meeqailaat aperissava. Qanu isullu Jens Peter Bus ilniartissaakku. Sun ilniartissaakku. Ata ila taamat naversisa. Ilniartissaak. Jens Peter Bus. Das naversisa. Der am kaptajn Kuus issiavian issiasor takussaar. Ja, issiaqaanu marlunni. Ukiukkul aasakkul issiaviisartakkamini. Ja. Tana ukiuk issiaviisartakkani iluartorissuam. Pusittaamiungo. Eqaqillugu. Ta unnuakkun apissimagaanga nammin ullaakku perstilaainnarlu ingiffiisarpa aputeqarn ajuam. Ukiiktastautaan. Ukiukku. Der am kaptajn Kuusiasi maduissaarp arnan ittornani qantaasarpaat arnan Tusaatilluin naversin ajuam ila. Naversorsun ajuam. Ta meeqqa am pinguartussaas nalungilakka. Arsaariartussaapput kaptajn Kuus eqqaani. Tautusassava. Ta arsartilluti kiartruutaan qipiruga. Nakkartissavaanniaquerlu. Aserorlu. Pissangan. Qanormi taa kaptajn Kuus kamatigissavita. Dilluum annilaanga. Takupillat. Ida. Pas nu på at se jer godt for, når I tager over vandet. Og I skal passe på bilerne, når I går i land. Og Anton, du skal passe på dine bukser. Sådan. Hvor er jeg så godt? Hallo, er I der? Ja! Pas nu godt på at se jer grundigt for, når I tager over vandet. Og pas på bilerne, når I går i land. Husker I det? Ja!
Og Anton skal passe på sine bukser. Hold mund, mand! Og Anton, du passer på dine bukser. Ja! Forresten, det var slet ikke det, jeg ville have sagt. Jeg ville bede om at tage nogle pærer med hjem til fyret. Det skal vi nok. Jamen, så mor jeg godt, børn. Det var den sidste. Og I skal være køre klar. Kom vi være fuld fart fremad. Ja, så er lasten fuld. Jeg tager ud igen for at se, om jeg kan være lige så heldig. Men kan vi skrive i mig? Jeg må skynde dig lidt. For I skriver med en afgang. Jeg skal med. Jeg skal med. Dag, færgemand. Har du set Gus? Nej, han har vist ikke været her. Jeg er sikker på, at jeg havde set ham, hvis han havde været her. Har du heller ikke set 44? Nej, der var ikke noget i vejen med kranen i dag. Se, Gus sidder henne på bænken. Jeg går lige hen og henter de pærer til far henne hos Vera. Godt, godt. Vi går hen til Gus. Dag, Gus. Hvorfor sidder du altid på den bænk, Gus? Hvorfor sidder du aldrig på den anden bænk over ved låsen? Hvad, Gus? Det gør det også. Om sommeren sidder jeg på den bænk. Jamen, det er der en, så sidde på. Nej, den her, den kan slås op, så der ikke kommer sne på om natten. Så behøver du da ikke den anden bænk. Jo, for om sommeren, så er der mere sol der, hvor den bænk står. Så tak. Nu starter han igen, og så er det med at klappe bænken op og passe på. Den landkrabbe af en bilskipper. Nu tørner han mod skibsværftet. Læg kursen om hårdt bagbord. Nej, den kanyle, nu ridsede han Gertrud igen. Jeg skal lære ham. Hvad skal du lære ham, Gus? Fru Gret. Goddag, goddag. Hvad, Gus? Hvad vil du lære ham? Lære hvad for noget? Du sagde, jeg skal lære ham. Sagde jeg det? Ja, jeg skal lære ham ikke at regne sit bogsbrud ind i andre folks galionsfigurer, den landkrabbe. Så rolig, gamle tøs, rolig. Skal jeg gå lidt med hende? Nej, i dag er det min tur. Ja, gå du bare en tur med hende, Anton. Kom, pøs. Er du meget vred, Gus? Hvad, Gus? Ja, jeg går bare hen i stormfuglen og får en kop. Må jeg så godt gå ind og kigge i din have? Ja, selvfølgelig. Hej, 44. Hej, Anton. Hvad laver du? Jeg sidder bare her sammen med Magda. Har hun lagt det store æg? Det er ikke noget æg, det er en fodbold. Hvorfor sidder hun på en fodbold? Hun er blevet træt. Vi har gået en ordentlig tur hele morgenen. Skal vi ikke spille fodbold? Har du lyst til at spille fodbold, Magda? Vi finder Knud, så kan han stå på mål. Så spiller vi 2 mod hinanden. OK. Knud! Knud! Ja! Hvor er du? I Gusens have! Kom, vi spænder dig over.
være med til at spille fodbold? Okay, så står jeg på mål. Herovre mellem stationsfigurerne. Galionsfigurerne, dine øjer. Galionsfigurerne. Det sagde jeg også. Nej, for du sagde nemlig... Kom nu! Nu ravner du dine bukser igen, Anton. Det var ikke så meget. Det kan man ikke se. Kom, skyd! Jeg har den. Pas på. Jeg klarer den. Jeg fik den. Kom, Knud. Send den ind over. Indkast. Jeg tager det. Det kom op. Jeg fik den. Jeg kommer nu. Mål! Jeg havde ikke en chance. Kom ud med den igen. Ja, kom ud med den igen. Kom nu, skyd! Pas på! Jeg har den. Jeg krøller udenom. Kom nu! Pas på! Nora. Er den gået i stykker? Ja, og dine bukser er helt ravnet nu. Så bliver mor gal. Hvad med Gus? Ja, det er hans galionsfigur. Galionsfigur. Det sagde jeg også. Lad nu være med at skændes. Vi må sige det til Gus. Hvor er han? Han gik over på stormfuglen for at få en kop. Godt, vi spænder dig over. Kom. Vi skulle tale med Gus. Det er meget vigtigt. Men han sidder inde i stormfuglen. Nu skal jeg hente ham. Tør du sige det? Hvem skal begynde? Tør du ikke sige det? Jeg tør godt. OK. Jeg vil bare helst ikke. Nå, hvad er så, der er så vigtigt? Ja, det var altså Knud og mig. Vi var over i din have og spille fodbold. Og så var det Altså, jeg kan ikke forstå et ord, når I taler i munden på hinanden. Kom nu, forfra. Anton og Altså, vi var over i din have, og Magda, hun havde fundet en gammel bold. Stop. Jeg kan stadigvæk forstå et ord en af gangen. Hvem vil du så helst Anton eller mig eller Knud, som du vil høre fordi vi på, var der alle sammen. Godt. Lad mig nu høre, hvad du siger, Jonas. Så kan jeg høre jer andre bagefter. Ja, tag bare ham. Han var der nemlig også, og han så, at vi var over i din have. Nej, nu stille alle sammen. Jeg skal bare høre, hvad Jonas har at sige. Ja, kom så, 44. Ja, så må I andre altså være stille. Og så synes jeg ikke, at I skal kalde Jonas ved et nummer. Når han har sådan et pænt navn, så skal han også hedde Jonas. Jamen, han er til gengæld den eneste dreng. Jeg synes, det er meget 44. Han kommer Så er han også den eneste, der bor. Altså, jeg har stadigvæk ikke fundet ud af, hvad det er, I mener. Kan jeg da ikke få lov til bare at høre på Jonas? Jo, hvad var det, jeg skulle sige? Det med stationsfiguren. Galionsfiguren, din øjer. Nå ja, jo, den ene galionsfigur, den er væltet ud på gaden. Nu skal jeg altså også komme efter den Jens Peter Busch. Jamen, det er slet ikke ham, der har væltet den. Ikke det? Jamen, hvem er det så? Det er os, der har gjort det. Det var ikke så godt. Ja, hun kom slemt til skade, Mathilde. Det var vist ikke Mathilde. Det var Gertrud. Jamen, så lad os se på skaderne, om vi kan klare skærene. Kom tilbage og diri dig. Jeg ventede på bussen i mine unge år. Men det gør ikke noget, for vi blev gift i går. Men det gør ikke noget, for vi blev gift i går. Ja, det ser ud til, at den stakkels Gertrud har tabt hovedet. Se, der ligger et stykke papir inde i hovedet. Ja, akkurat. Hør, hvad står der? Jeg har ikke mine læsebriller med. Der står skattekort. Ikke tale om, at jeg vil betale mere skat. Men der står også et vers. Et vers? Nu er jeg med. Det er sikkert et kort over en begravet skat. Prøv at læse det. Det er meget utydeligt. Der står ansigtet vendt mod den VAKL vaklende ost. Tog jeg den tredje REG regnet fra ost. Der var en ost igen. 7 tommer. 7 tommer nede er godt begyndt. 7 tommer nede er godt begyndt. SK. Skrinet er spækket med STOR. Er spækket med storulens
yndt. Ja, det lyder som et rigtig gammelt skattekort af kaptajn Blod. Hvem er det, Gus? Hvad, Gus? Kaptajn Blod, det var en sørøver. Han hed egentlig Mortensen. Men det var ikke godt til en sørøver. Og så kaldte han sig kaptajn Blod. Skal vi nu på rigtig skattejagt, Gus? Nå, jeg ved ikke. Jeg har set masser af den slags i min tid. De fleste af dem passede ikke. Men det kan da godt være, det passer, ikke, Gus? Så skal vi på skattejagt. Ja, inden I stikker af, kan I så ikke hjælpe mig med at rejse Gertrud op? Jo, kom. Kom, løft. Den løfter os. Sådan, ja. Ja. Det var på høje tid, vi fik hende rejst. Nu kommer den bilskipper igen. Læg om af styrbord, din drøllert. Hårdt styrbord. Nej, nu ramte han Mathilde igen. Hun har snart ikke mere lak på. Og nu over skibsværftet. Ja, hvad sagde jeg lige ind i stakittet? Nu skal han også få den landkrabbe. Hvad var det? Han skulle få ham, det er grænlappen. Hvad? Nå, ikke noget. Man skiller ikke ud, når der er damer til stede. Hvorfor damer? Nå, Veras mor? Ja, fru Græs. Goddag igen, fru Græs. Fik de så købt ind i et flunkelev i dag? Nej, slet ikke. Jens Peter Bus glemte helt at åbne for busdøren. Nå, men så har man da sparet de penge. Ja, det er skam praktisk med sådan en bus. Hej igen, mor. Nå, har Kaja hjulpet dig? I har nok kunne passe det hele, mens jeg var i flunkelev for ikke at gå på indkøb. Nej, Anton, hvor har du revet dine bukser? Det er for det, at vi har fundet et skattekort oppe hos Gus. Et skattekort? Nej, jo. Hvor spændende, ikke? Må mig og Vera være med? Selvfølgelig må I det. Ja, det kan jeg da godt. Ja, det kan jeg da godt. Okay. Hvad står der i kortet? Du kan lige så godt læse det, 44. Ansigtet vendt mod den vaklende ost. Tog jeg den tredje regnet fra ost. 7 tommer nede er godt begyndt. Skrinet af spækket med storulens yndt. Det var da noget underligt noget. Vi kan da bare spørge Gus, hvad det betyder. Anton, Kaja, Knud! Nej, nu må vi skynde os hjem. Hvor har du altså revet dine bukser, Anton? Fære godt. Har du husket de der pærer til far? Nej. Vent lige lidt. Anton, Kaja, Knud! Kommer nu!
Aaquinaqa naversingimata kaptajni immaanavissaaluarpa allaasuugaluarpa. Illa. Imma Jens Peter bussingeriam. Olka naneruut ikingitsoorsumaagua. Juullarsuana naneruut puuleraluarpagun. Eqqamasasaap ikissallugi. Illa. Iya. Taanna nassaava tila allaarta eqqumiik meeqqat. Аллассиманера ерлернартуни qinерliu кисиан аллана паасиссаангиппиартор таанна эртумиторусуа кисиа уан аллассимангуатсиарпо атуалаариарлара киннат саммиссаақ иммуссуармут уппеққаяасумут пингаюаниит кисиккакку тормит арфинимарлут аммут тасса аллартиффик питсаасоқ иллерфик уликкаарпоқ упписсууп пииник ииник сунамиатаакку пиин капtajn Goos исумақап имаат капtajn аамик таагуутиллип налаанингаанеерс капtajn ак kaptajn aami atilli nalaningaani tus qaasuttorsua immaata ersinernerli taakua illernerт nassaarigunik nassaarissanerpaami sunimita immaa kulterparpas illum amtusaaviu imaat kreis oqarto flunkeliumuqaraluaramigu pussip matui ammarsa pileramikkit taanna Jens Peter Bus ayoqusilaartuartuartua qaqu iluatsisanertaan angut illum taan ammarta alakkalaartisuusoqarners alakkaartsu ammassava iku nakhimukaasilariarlu takussaarput matulaassavia taan kusanartiis amigaaterput sula aavenskansidaarnikuunginnatta taaqimerluulaariartigu tas aqau ikitassarput ila ayukua naneruutertai ukua Barnaqut illa barnartaqap aam aayuka barnarlut kiutaan aayuk mal aserungajus kiutaannaput otukulaariakki isia ema barnaqulluinnuku barnaqullu tunguortungortaram inerikkaanga taamatta aamakkuaqqivittu assaai aap aayuku арлалиуппут кусааннаа qisummilsanaajullumi асторрал aqagumuni vingarissavarpuila aqaguni vingassor takuniassavaameeqqat ila sumni vingassavarpu ikunga иммақалу иккуи имма икунни вингаутсу питсааноос